Hallo alle sammen, jeg er en ny YouTuber. Jeg vil godt optage en video nu, så det begynder jeg på sammen med min ven Timmy. Vi sidder og spiller lidt Minecraft nu. Og jeg håber, I vil nyde det, så lang tid I forhåbentlig kan. Og der kommer vist nok link til video og kanal. Og ja, så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal snakke om, men vi finder nok på noget. Så skal vi lige lave et crafting table her. Og så laver vi en økser. Eller to kan vi også lave. Så skal vi sgu ellers bare hugge træ. Ja, så må vi håbe, vi finder diamanter eller andet. Det kommer an på. Det gør vi sgu nok ikke i den her episode her. Det er jo meget nemt at finde, men diamanter det bliver lidt svært at finde. Ja. Det bliver rigtig svært. Ja, men måske har vi heldet på os. Måske har vi heldet på os, ja. Eller med os, ja. Men det er jo ikke altid, man kan være så heldig. Altså en gang imellem kan det godt være, at man er da meget heldig. Men det er sgu ikke altid, jeg er. Løg. Hvad fanden? Det første vi vil gøre er at finde en grotte. Ja. Vi skal finde en grotte som det allerførste. Helt sikkert. Og har vi taget den? Den er på fredelig. Hvad laver vi, man? Vi tager den sgu da på let til at starte med i hvert fald. Og så laver vi... Undskyld alle sammen, at der lige blev et lille cut. Min mor hun kom lige ind og skulle fortælle mig og min ven noget, så ja. Men nu er vi begyndt igen. Vi er tilbage. Som sagt, vi skal faktisk finde en mine forholdsvis hurtigt. Og der tager vi sgu lige træet med os. Og crafting table og... helt pisset. Så skal vi også bygge et hjem selvfølgelig. Og vi skal bygge et hjem selvfølgelig også, ja. Men det tror jeg, vi gør i nærheden af en mine eller en fuck. Ja, så kan vi altid gå dernede, så... Lololøj. Vi har gjort nogle kister, så... Ja. Vi har gjort nogle kister, for vi kan godt synes, det er lidt nooby. Lidt nederen, at man ikke kan bare finde alting selv, i stedet for at man også skal have kister. Ja, det er sådan lidt... Ah! Der er et jungle derhen. Hvor satan der. Parkour. Au. Tag nu lige lidt kød, så du kan spise. Jeg skal sgu ikke have noget kød nu. Hvad du kigger på, man? Han og min venner står og kigger på porno, man. Han er en pis klam, jo. Du er klam, jo! Hold selv din kæft. Ja, selvfølgelig. Ligesom når du ser en pornofilm, ikke, så skulle du ikke mene, at det skal være en dårlig pornofilm. Det skal sgu da være god, ikke? Prøv at kigge. Du er dum, jo. Jeg skulle da i gang for helvede. Hvem skal din kæft, der var sådan en boy? Nej. Ja. Og så går du for helvede igennem det her shit her. Fordi det er dig. Nej, jeg ved ikke, hvordan man laver en hamburger. Ja, men ost, det kan du så heller, det kan du så ikke lige få i det her. Det er kun på telefon og alt det der mods, man kan have. Du kan få sådan en cheeseburger. Hvorfor fuck gør det ikke skulle jeg lave en lampe? For sjov. Der er sgu ikke noget, der er sjov. Au! Selvfølgelig vil det. Hvem fanden vil ikke dø, man? Du er fuldstændig dum. Ja. Et guldæb. Jeg har ikke guld endnu, jo. Giv mig noget tid. Ej, seriøst, vi bare ikke starter på en ø, vel? Med ven siger vi leder efter lort og miner. En båd.
Pigman, Pigman, Pig. Sejl! Juhu! Na na na, na na Og na. vi sejler, og vi sejler. Hey, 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 alle sammen, ja, vi sejler, ja, vi sejler. Pigman, op og ned. Pigman, op og ned. Tag dig lige sammen, ja. Tag dig lige sammen, ja. Hold din kæft. Hvorfor skulle jeg? Fokus dig. Når vi skal sejle i et uendelige badevers. Ikke univers, vel? Det der vandmand. Skulle der ikke en vandmand, det skulle da en blæksprut. Hvilken skud, det ligner vandmand. Det lige skulle da ikke vandmand. Skal vi hvad det gør? Jeg tror, ser du kræfter med en vandmand på størrelse med en blæksprut. Ja. Det er det der stådvandmand. Det stod vandmand, du mener så en brandmand. Brandmand. Okay. Hvor langt skal du? Det vil jeg ikke, indtil jeg sådan ligesom finder en ø, ikke? Kan du se noget, skal du se der er noget bagud, eller hvad? Ja, mand. Ja, okay. Ja, under vandet, ja. Ja, mand. Der er kræfter med et skyer herude, mand. Altså, jeg skal jo tænke på i forhold til, altså, skyer, eller, hvad skal vi sige, det der skyer, ikke, det er rent faktisk damp. Og damp, det kommer fra vandet af. Altså sådan en hav. Så flyver det op og så bliver det til skyer. Det er fucked. Jordi, Gordi, Jordi, Lande under min tur, men der er for eksempel, der er præcis Der er sådan lidt nogle minutter. cirka, hvad 11, minutter. 9 minutter, ja. Jeg skulle da ikke 11, man snakkede om. Jeg skulle også dum til matematik, ikke? Der er der dumme, jeg er den klogeste i klassen, så hold din kæft. Jeg siger, jeg er dum til matematik, din åndsbolle, mand. Undskyld dig. Jordi G. Hvem kalder du Jurige? Nej. Okay. Pigman, op og ned. Ja, han bagger ham. Kig, man. Land. Det er lidt lad, det skal bare lige... Tag det der sukkerrør. Sugarkinde. Det er Tak. vigtigt, der er sukkerrør. Ja, jeg synes, det begynder at lægge lidt, men... Og Shibak, det er noget det her. Hvad? Bid mig en pik med støvende, mand. Okay, shabab. Shabab. Hvad så, Shabab? Hvis I ikke Forresten, jeg tror, jeg vil lave et link til en, der hedder Ibo. Han er pissegrineren. Han er pisse sjov, ja. Ibo, det var mig, der fortalte ham om ham. Han vidste ikke en skid om Ibo før. Nej, jeg vidste ikke en skid om Ibo, mand. Det var bare ham der Timmy Det var der. shabab. Shabab, mand. Ja, der. Jeg synes lige, vi skal lave en crafting bench, ikke? Ja. Hvorfor er det ikke? Han har ikke en ham der. Jeg havde noget. Jo, det vi skal gøre sådan her igen. Jeg havde noget, han ikke havde is med. Jeg havde det. Der er kul lige her ved siden af, jo. Jamen, tag kullet. Kul der. Det er sygt nok, mand. Nu opdager det. Sygt nok. Undskyld, jeg opdagede det før, Simon. Det er så lidt, Timmy. Det er jo ikke alle. Det kan ikke være din skyld, jo. Ej, det er godt. Tak for din nådighed, Simon. Nej. Og bare så I kan være lidt søde, ikke? Så tilføj. Hvad er det nu? I skal tilføje os. I skal tilføje, hvad er det nu, jeg hedder om... Nej, ikke mit navn. Det er noget, hvad jeg hedder på internet. Hvad er det, jeg hedder? Ja, der kommer link til det i description, okay? I skal, men det vil sige, at I skal tilføje... Nej, nu kan jeg godt huske. Tilføje en på Instagram. Tilføj Hjaltim. I skal tilføje min ven på Instagram. Ja, man. Eller Gram. Eller Gram. Hvad fanden det hedder, man? Det er sgu da ikke på Det Instagram, kan vel? godt lide de der zombies, der bare springer i luften, man. Zombies, der springer i luften med en creeper. Ja, det kan det. Det er længe til siden, jeg spiller mig for. Og så er der ikke noget derinde. Så er der ikke noget, hvad fanden prøver de at bilde mig ind dem her, altså. Huk. Faggots helt bundet, mand. Røvsutter. Pig! Pigman, op og ned. Ja, og jeg har lavet en lille kanal med, hvor jeg laver mange udfordringer, som The Cinnamon Challenges, og sådan nogle ting, så der kommer selvfølgelig et link til kanalen, og så vil jeg håbe på et tidspunkt, I vil subscribe og like og abonnere, og Lad mig tage det sidste på minutter. nej, jamen ikke endnu. Ja, men vi kan jo lave en ny optagelse. Jeg er ude over, før den kommer på YouTube, jo. Det gør det sgu da ikke. Så jeg ved det godt, jeg har brugt det. Tag dig når du har taget det.
Så må du vente jo. Hallo, har vi tog den virkelig med? Jo, vi gør sgu da. Hvor de der pikhoveder henne? Der er noget der. Der er noget der, din gay. Hold din kæft, din gay. Jeg har godt set det, din gay. Ja, Er du seriøst? du er flot til at spotte ting. Hvad laver den, mand? Siger du? Ah! Fuck dig, mand. Ved du, tror du sej? Tror du sej? Nå? Synes jeg lige vil lukke røven en gang, ikke? Så går jeg. Kig de der, de står der hen og camper, mand. Fuck ham. Call of Duty. Hvad laver ham der? Det lækker jo. Det lækker jo, mand. Det lækker. For shit. Tror du smart, eller hvad? Tror du smart? Okay, vi dør lige om lidt. Selvfølgelig din tur, mand. Er du skæv? Hvad laver ham der? Gå væk med dig, mand. Det er jo snart, men kun 3 liv tilbage. Så lad mig bygge et hus, din fag, mand. Ja, men det er færdigt. Ikke sådan et hus. Lad et hus ind i tingsterne. I tingsterne, hold din kæft, dog. Ja, men så vi kan også skraldespand. Ja, men det skulle da et starthus, mand. Har du ikke set, hvor lidt liv vi har? Det skulle da lige der. Så bare spil hurtigt din tur, mand. Det er fag. Ja, men det tager 100 år. Se, man, nu er der kun 3 minutter af videoen tilbage, mand. Okay. Du er heldig. Næste gang er det min tur hele videoen. Selvfølgelig er det det, jo. Jeg har også spillet en hel video, så det skulle også dig, mand. Og hvis der er nogen, der vil spørge, hvilke tastatur og hvad jeg ellers bruger, så er det, det er Razer, jeg bruger, og det kan jeg godt anbefale jer til at købe, hvis der er. Det er sgu ikke dårligt noget af det, så... Og hvis I vil høre noget om høretelefoner, så er det sgu bare et par Beats på tray. Ja, så hvis I godt vil høre noget om høretelefoner, så er det Beats by Dre eller Razer høretelefoner, de er altså også nice. Nej, ikke kun Beats på tray. Hold din kæft og foregår det, ikke? Hold nu kæft, det der fug med. Siger du, der er fug, eller hvad? Ja. Så dør. Vil du godt dø? Ja. Så kom. Men jeg spiller jo ikke. Hvor er du nede og høre på, mand? Der er fug! Samle noget vand, mand. Samle noget vand. Jamen, jeg skulle da ikke jern. Jeg har sgu da ikke jern endnu, vi snakker om jern. Kan du se, jeg er jern nogle steder? Så find noget jern. Grav ned i jorden. Ja, prøv kig vores liv, mand. Jeg er ligeglad. Så må du være ligeglad. Jeg sagde jo til dig, at du skulle tage kød. Pølse. Og du har taget kød. Det er zombiekød, jo. Nå. Lækkert, ikke? Jo. Jeg sagde til dig, at du skulle samle noget kød. Der er du hører aldrig efter, du er også svin. Du har ikke sagt... hold din kæft, mand. Du har ikke sagt, at jeg skal have taget noget kød, jo. Skal vi være, jeg sagde det også til dig. Hent dig noget kød, dig. Noget køl? Ja, køl. Køl. Hold kæft, Simon. Køl, det kan godt hende. Ja, ham den hedder Simon, man. Jeg vil anbefale jer om aldrig at snakke med ham. Ja, du hedder min Hjaltim. Ja, men det er da swagget navn. Ja, det var meningen. Ja, men. Og så er optagelsen skulle snart slut. Den der ovn, tænd ovnen. Hvad skal jeg bruge den til? Tør på sten. Sten har sten. Jeg er ligeglad. Du er altid ligeglad, jo. Og lad finde kister. Hvordan skal du gemme dine ting af din faggot? Skal der mig faggot, eller hvad? Ja, Fuck dig. men noget jern, din faggot. Ja, men hvorfor tror du, jeg graver en mine, mand? Hvis der er en, der er faggot, så er det kraftigt dig, jo. Det er din kæft, Jimmy. Ej, vi kan ikke smadre det der. Jo, det kan vi faktisk godt. Det tager bare 100 år at smadre dem hænderne. Så er der 1 minut tilbage. Og så skal min ven lige optage en video og spille. Dun. Så lad os lige stige herude. Nå, det er flot. Kig en god udsigt, vi har valgt, mand. Og kig stjerne. Stjerne, ja, der er også en stjerne, jeg kan godt se. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Der er 19 stjerner, mand. 20, okay. Du får bumser jo. Hold din kæft, jeg får sgu da. Jeg har bumser i form, mand. Jeg har ikke flere end mig. Så okay, det er sgu ikke min skyld, at du har flere bumser, end jeg har. Jamen, jeg vil ikke spørge dem. Det ved jeg ikke, hvad bumser. Ja, er du syg? Så stopper vi her lige om lidt. 12 sekunder så. Og Det var den Jeg vil- usvaggede dreng. Næste gang er det den swaggede dreng. Vi skal nok sige part 1. Men næste gang er det den swaggede dreng. the swagget dreng, hvis der er en, der swagger mig. Nå, men ja, vi ses, og jeg håber, I kan lide videoen. Bye bye.